the styling, here I have the Bible Lane Gold Digger. It's an extreme hold wax with a matte finish. This smudge will do it. And you really only need a small amount. Fungerer bare godt. Det ser ret fedt ud faktisk. Ja. Det er godt lidt flow der er i det. Altså jeg synes det giver et mega fedt finish, det der med sådan et, altså forstå mig ret, ikke et wet look, men alligevel lidt derhen af. Det her, det kan jeg virkelig godt lide det. Altså det har det flow her. Ja. Og det falder sådan lidt. Mega nice. Nej, det er der finish på nakken, bare lige hvis jeg skal vise den. Nice. Super. So this is my new haircut, and thank you to Lise for doing this amazing cut. And yeah, as you can see, how did we do? Can you explain it? We did a very low taper just on the sides here and a very low taper in the back. And we have some flow on the sides and lots of volume still. Awesome. And then some Gold Digger wax on the top. Yes. Okay, thank you for watching, and I hope you enjoyed this VR 180 format. Bare det, man ved, man kunne. Ja, Hvis man har lyst. lige præcis. Altså jeg synes jo, at jeg ved, at jeg kommer ikke til at komme ned og træne, hvis ikke at jeg kan gå direkte fra pik. Og altså, på min egen lejlighed. Jeg er også, altså, jeg tror, jeg har bare vores dig sådan på gangen med dem, fordi at, ja, nej, det er sådan noget, ja. Det kan se så godt. Det gør det. Så vi ikke så strikt. Nej. Nogle gange så gad jeg virkelig godt at arbejde et sted, hvor man behøver at vaske for et tår hele tiden. Så skal man jo have en ansat til at gøre det. Præcis. Det er der faktisk nogle salonger, der kører. Ja, det er rigtigt. Men jeg er lidt usikker på, om det er bare fordi, det er sat eleverne til det. Jo. Det eller så hjemmepiger Ja. er det også typisk. Men altså der er virkelig begyndt at komme noget, det er jo blandt andet der er fokus på hairclip, sådan orange country. Ja. Det er jo fordi, at de jo alle sammen begyndt at klippe for fanden, hvis det er noget arbejde. Hvem er begyndt? Men alle gutter Nå, jeg skulle lige til at sige, hele Aarhus. det er jo, hvad hedder det, corona-effekten. Præcis. At folk de er begyndt at lære sig selv. Ja, men så er det også sådan noget, du ved, sådan nogle, altså sådan